Indstillinger for Pegasus model Jagtfalken. Scooteren låses op ved at dreje nøglen, og den grønne statuslampe lyser. Ved siden af den grønne statuslampe ser du batteriindikatoren. Den viser, hvor meget strøm der er på batterierne. Her stiller du elscooterens hastighed ved at dreje på knappen. Peger den mod skildpadden, kører den langsomt. Peger den mod haren, kører den hurtigt. Ved tryk på denne knap sættes hastigheden til langsom, og lampen lyser. Her tænder og slukker du for lyset. Blinklys kontakt højre og venstre. Og her tændes katastrofeblinket. Horn. Frem og tilbage styres trinløst af de to håndtag, venstre og højre hånd. Træk i højre håndtag for at køre frem, og venstre håndtag for at køre baglæns. Når håndtaget slippes, motorbremser scooteren automatisk. Ring til os på telefon 70 27 27 18.